Det handler om, det er at få røgen til at rejse så meget som overhovedet muligt. Hold da skide nu! Det er sgu da en fin temperatur. Ja, vi håber på, at det bliver varmt. Lad mig få sprunget. 33. Jo, der er mange regler. Hvad siger de? Det er lidt ligesom en turbo til en bil, tror jeg. Har du et råd til de unge mennesker, der ser det her? Don't try this at home. Så skal vi ud og fyre. Det er midt om natten, og vi fyrer kun fordi vi skal holde temperaturen nogenlunde i vejret indtil i morgen. Så vi kan gøre os en forhåbning om, at vi kan få varmt vand i morgen. Men følg bare med her. Vi først hen og tjekker, hvor meget der skal fyldes i. Vi fyrer hver halvanden time her i firmaet. Og det går eddermame stærkt med at få brændt noget her, åbenbart. Det var nogle gode kævler, jeg smed i for en time siden. Vi prøver at fyre noget i nu. Grafenwalder, gewollt nach dem deutschen Reinheitsgebot. Ja? Okay. Vi er godt i gang med at sørge for, at der er optimale forbrændingsforhold inde i brandkammeret, så vi sørger for, at vi har højst mulig nyttevirkning af vores brændsel. Vi har en ganske udmærket badevandstemperatur, så det har været ganske udmærket forhold og god arbejdsfordeling og god fyring hele natten igennem. Jeg mener, det er sgu godt arbejde. But all I heard was a drone bouncing off a satellite, crushing the last lone American night. This is radio nowhere. Is there anybody alive out there? This is radio nowhere. Is there anybody alive out there? Bare åben fuld øje.